Hej og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave noget PvP-fight med min ven. Så har jeg en storbror i baggrund. Og Elias, det må du ikke lige stjæle endnu. Gå ud. Og så er min storbror, han er jo bare med i baggrund, mand. Vi begynder om 3, 2, 1 nu. Vi begynder. Nå, spiller I det der PvP i fossilie på nu. Bare ikke se det. Du lort, men lige her. Ja, jeg har allerede stjålet en ting. Nej, kom her. Yes! Las cucarachas. Jeg kunne ikke få den. Nej, Elias, du snyder. Så må jeg sgu også tage min flyvende tæppe ned. Nej, hvad sker der? Nej. Ja, det så godt. Jeg er klog nu. Kig, hvad jeg køber. Det får du ikke. Nej! Nå. Og så stjæler man sin swag. Nej, hvad? Nej. Jeg tror sgu, der sker et lille problem. Yes! Jeg fik den tilbage. Okay. Jeg tror, der sker en lille misforståelse af, hvad en PvP-fight er for nogen her. Nej. Jeg kan ikke bevæge mig. Ej, okay. Det er det skulle da snyde. Fuck, de kan se ind i skærmen dårligt. Ja, det er lige meget. Okay. Nu kommer man ud her. Og så snakker man dig. Så snakker man lige. Swag soda. Det tror jeg det godt. Jeg kan ikke bevæge mig over den, mand. Okay, men Elias, skal vi ikke lige fjerne de der ting der? Ja. Det er snyd, mand. Ej, altså hvorfor ryger jeg til månen? Det kan du da ikke sige. Det kunne du så høre, du. Okay, og 3, 3. Nej. Swag soda. Det er dårligt trade, det her. Det er virkelig dårligt trade. Yes. Jeg skal bare trade tilbage. Du når det ikke. Du når det lidt ikke. Altså, jeg har jo engang noget godt sted. Der er jo engang noget godt herovre med. Hvad laver du? Jeg fik dig! Sådan der, du hætter. Nej, du har den stadig hænderne. Og så der. Du har ikke noget godt tilbage. Den mangler til indeks, det er meget fedt. Du sælger den. Jeg sælger den. Hvor er den? Jeg sælger en eller anden. Jeg havde ikke mere plads, jeg var nødt til. Min 1x1. Nu blokker jeg dig bare. Jeg blokker. Jeg skal lige adde ham igen. Ej, jeg skal da. Laver PvP uden I sælger på en, hvor den er permanent. Ja. Sådan der, jeg har addet dig. Den der koala-tingeling. Nå.
Er det med Viggo? Nej, det er med Elias. Han nu tror jeg, det var det for vores PvP-fight. Jeg har fået nogle ret gode ting. Jeg har fået sådan en Strike Soda, en Los Cucarachas, og ja, så stjal jeg hans, og en 1x1 igen. Ja. Og nu tror jeg, at ham der er min ven, han græder. Der er spawnet en Brainward Guard. Men lige så spawnet en Brainward Guard i Gold. Du får den ikke. Ja. Jeg optager stadig. Ja. Så kan vi skabe ham noget mere. Så, nu sælger vi hans Los Cucarachas. Okay. Nå, det var alt for den her video. Hej hej.